Hej folkens, hvad så der? Lasse Vestergaard her. Jeg håber, at I derude I har en rigtig god påske, eller en rigtig god påskeferie til jer derude, som der, der har det. Jeg har været rigtig meget i omkring, hvor vi med skulle lave den her YouTube-video her. Men jeg har følt, at det har klinget rigtig hult, når jeg har skulle lære andre mennesker omkring YouTube og nye sociale medier. Der har jeg fortalt dem, at noget af det, der er den største charme ved de her nye platforme her, det er det personlige indhold og det ægte indhold. Og det er det, der hovedsageligt skal prøve at skille YouTube fra de måske mere traditionelle medier. Og jeg har også været tydelig om, at der har været en hårfin grænse imellem, at man deler noget, der er personligt, og man deler noget, der er privat. Og det her, som jeg har gået med ret, rigtig længe, det har jeg følt har været ekstremt privat. Det er noget, der er kommet under huden på mig. Det er noget, jeg har været nervøs omkring. Noget, jeg har været meget usikker om. Hvorvidt leg, om jeg det hele taget var komfortabel med at snakke om. Men eftersom, at der er så stort et tabu omkring psykiske sygdomme, og en af de bedste måder, hvorpå at man kan bearbejde det, det er at sjovt nok snakke med andre mennesker, så føler jeg, at det måske kunne være en god idé, at jeg prøvede at være åben, og at jeg snakkede omkring de her ting her, som jeg har døjet med på det sidste. I næsten et lille års tid, der har jeg officielt været diagnosticeret med depression grundet stress, som min læge fortalte mig. Og når det er, at jeg har prøvet at lave en tidslinje over, hvor lang tid det her det har varet, eller hvad der potentielt har forårsaget det, så har jeg haft rigtig, rigtig svært ved at prøve at specificere det. Fordi jeg i virkeligheden har været stresset og følt mig depressiv rigtig, rigtig længe. Og jeg skal måske lige sige her i starten, at i på guds skyld ikke Skal være nervøse på min vegne Eller noget Jeg er heldig at jeg er begyndt At modtage den hjælp som der, at jeg har haft brug for Og tingene Lige så stille bliver bedre De er ikke helt gode endnu Men det har været meget værre Så jeg føler at øh, Det begynder at gå fremad men jeg har været rigtig meget nervøs om, hvor vi legger, om jeg skulle dele det her med depression og stress her på mine sociale medier. Jeg har været rigtig, rigtig bange for, hvordan folk de vil opfatte det, og hvordan at jeg potentielt vil blive dømt for det. At man vil få at vide, at YouTube ikke er det rigtigt arbejde, at man bare skal vente til, at man kommer ud på det rigtige arbejdsmarked, og, og YouTube, det der er ikke hårdt, og det er barnemad, og du burde indse, hvor heldig og privilegeret du er over, at du kan få lov til at arbejde fuldtid med YouTube. Og jeg vil gerne gøre det meget tydeligt, at jeg føler mig ekstremt heldig over, at jeg sidder i den position, som der er, der gør, og at jeg må få lov til at arbejde med den hobby, som jeg har haft i mere end 10 år, måske mere end 15 år, måske længere tid, fordi jeg i virkeligheden har været super glad for at være, lave, lave videoer i ufattelig lang tid. Men derfor har jeg også været total overdynget af skyldfølelse, at jeg oprigtigt har været i tvivl omkring, jamen hvis jeg virkelig føler mig så heldig over, at jeg har det her arbejde her, hvorfor har jeg så ikke lysten til at lave videoer på samme måde, som det at jeg har haft tidligere? Hvorfor er jeg hele tiden så træt? Hvorfor er jeg så uengageret? Og begynder at kigge på mit eget indhold og de ting, som det er, at jeg poster, jeg begynder at tænke, men er det her falsk, eller er det bare en facade, eller hvad, hvad er det i det hele taget for noget? det er, at jeg er i gang med at uploade. Fordi i virkeligheden, der har jeg det oprigtigt virkelig, virkelig skidt. Og har haft det virkelig, virkelig dårligt. Men selvfølgelig, når det er, at jeg er sammen med gode kammerater, eller jeg er sammen med familie, eller når det er, at jeg laver YouTube-videoer, så er det ikke den side, der er, at jeg viser af mig selv. Så prøver jeg selvfølgelig at vise den bedste side af Lasse. Jeg prøver at være energisk. Jeg prøver at være smilende, grinende. Og jeg tror måske i virkeligheden også i stor grad, at, at det, det både har været en fordel og en ulempe, at en måde, hvorpå at jeg har prøvet at bearbejde alt det her depressiv her, det har været med et eller andet form for 8-mile M&M-kompleks, hvor at hvis det er, at jeg siger alle de her grimme ting her omkring mig selv først, så føler jeg ikke, at det gør lige så ondt, hvis andre mennesker de siger det omkring mig. Og hver eneste gang, at tingene de er blevet lidt for mørke, eller det er blevet lidt for trist, eller sådan noget i den stil, så begynder jeg at pjat med det. Så begynder jeg at lave sjov, så begynder jeg at være useriøs på en eller anden måde. Og jeg er ikke sikker på, om det er en sund måde at bearbejde tingene på. Det tror jeg selvfølgelig på daværende tidspunkt, og det er altid let at være bagklog, men... Det forklarer jeg i hvert fald måske, hvorfor det er, at jeg har opført mig som det er, at jeg har gjort. Men hvis det er, at jeg går tilbage til det her med, at hvis det er, at jeg prøver at kigge på en tidslinje, og jeg prøver at finde ud af, om der har været noget stort, der har forårsaget, at det er, at jeg har fået den her depression, eller om det bare har været langvarig stress, så har jeg svært ved det. Og jeg tror måske i virkeligheden bare, at det er en masse små ting, hvor at til sidst der er det bare kulmineret i, at man ikke kunne mere. At det er det straw, der broke the camel's back. At det er dråben, der får bæret til at flyde over. Det er bæret, der får dråben til at flyde over. Jeg er også det. Prøv at se, nu sidder jeg alligevel og pjanner, For helvede. Undskyld. Um, men, men skyldfølelsen og den her gradvise selvfordømmelse næsten over, at jeg synes, det har været for dårligt, at jeg ikke har oplevet nok YouTube-videoer at det har været en kniv i hjertet hver eneste gang, at man har fået en kommentar omkring, åh, er du stoppet på YouTube, eller åh, uploader du ikke snart noget mere, eller et eller andet i den stil. Og oftest, der kommer det jo fra et kærligt sted. Det er jo fordi, der oftest er nogen eller noget, som der, der gerne vil se, at der er, at jeg laver mere indhold. Og misforstå mig ikke, normalvis der er jeg så igen ekstremt heldig, at 99 ud af 100 at mine kommentarer, de er positive, og folk, der synes, at det er godt, det der, at jeg har lavet, eller på anden vis, i hvert fald viser noget positivitet, og giver noget god energi. Men det er den ene negative YouTube-kommentar, som der er, der bare får en ned med nakken. Og jeg er ikke sikker på, om det er, at jeg har haft værktøjerne til, eller i det hele taget, hvad værktøjerne er til at bearbejde det. Fordi man kan selvfølgelig altid slette en kommentar, man kan altid blokere nogle folk. Men igen, det er det her med, når det kommer ind under huden på en, så hænger det ved på en helt anden måde. Jeg nævnte, at siden starten af maj 2021, der har jeg haft den her depressionsdiagnose. Men umiddelbart, der vil jeg mene, at det går endnu længere tilbage. Men da der var, at jeg begyndte at få det oprigtigt rigtig, rigtig skidt. Der prøvede jeg at bruge min rationelle tankegang, som jeg umiddelbart normalvis føler, da jeg bruger i min hverdag, til at sige, jamen den bedste måde, hvorpå det er, at jeg bearbejder mit problem, det er oftest de mest simple løsninger. Og den mest simple løsning på derværende tidspunkt op i mit hoved, det var, at jeg bare skulle prøve at tage tyren ved hornene, og jeg bare skulle arbejde hårdere. Jeg bare skulle blive ved med at give den gas, at det var, at jeg nok skulle komme igennem det. Jeg var bare i en stresset periode, jeg var bare i et tidspunkt af mit liv, hvor der var rigtig meget arbejde. Den her uge, den her måned, det her år har jeg bare super travlt, men så snart jeg er over på den anden side, så skal det hele nok blive godt igen. Og selvfølgelig gjorde det ikke det. Presset det blev kun større og større og større. Og jeg tror det var i omtrent både slutningen af 2020 og i starten af 2021, der løbende bestilte jeg tider hos min læge, sådan så det var, at jeg kunne fortælle omkring, hvordan det var, at jeg havde det. Men måske der kunne jeg finde på natten for inden at aflyse min lægetid. Fordi selvfølgelig var der nogle tidspunkter, hvor det var, at man havde det værre, og nogle tidspunkter, hvor det ikke var så slemt. Og det er også rigtig ofte hang sammen med, jamen, hvor produktiv jeg var inde på min YouTube-kanal. Hvis det nu var en uge, hvor det var, at jeg bare havde pumpet video ud og lavet en masse gode livestreams, så folk de havde taget rigtig godt imod det, men så var det måske slet ikke så slemt igen. Og så som sagt, så vil der lige pludselig komme den her nye negative bølge her, eller den her ekstra dråbe nede i bageret, der bare vil gøre, at lige pludselig overfladespændingen, den vil blive sprunget. Men da der var, at jeg så endelig valgte at tage til min læge, og jeg tror, at det her det er umiddelbart var i starten af 2021, der fortalte jeg ham omkring, hvordan det var, at jeg havde det. At jeg umiddelbart troede, at jeg havde depressionen, og at jeg rigtig godt kunne tænke mig en henvisning til en professionel psykolog, sådan så det var, at jeg kunne få noget hjælp med det her, fordi det var blevet alt, alt for meget, og igen se det bag, bagspejlet, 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 der skulle jeg have søgt hjælp fra lang, lang tid siden. Og jeg snakkede umiddelbart til min læge på samme måde, som det er, at jeg snakker til jer her lige nu. Og måden var på, at det var, at han fortolkede det, det var, at, og det her, det var, hvad det var, at han sagde til mig i forlængelse af hans fortolkning, at med min udstråling og med min umiddelbare værre måde, den måde hvorpå, at det var, at jeg forklarede tingene med mit kropsbrug, der virkede jeg ikke depressiv. Med hans egne ord, der mente han, at jeg virkede for positiv, jeg virkede for glad eller for udstrålende til, at han troede, jeg havde en depression. Og øhm, det gjorde rigtig, rigtig ondt at høre, at da det var, at jeg endelig prøvede at søge professionel hjælp, at min egen læge, læge, ja, læge, min egen læge fortalte mig, at, at med min umiddelbare udstråling, at der, der virkede det ikke som om, der der med hans professionelle vurdering, at der var der ikke noget. Han kunne umiddelbart fortælle mig, at øhm, mine symptomer stadigvæk kunne virke rigtig meget omkring stress, og han derfor ville anbefale, at det var, at jeg prøvede at tage den med ro. Hvis jeg havde et normalt arbejde, så ville han have sygemeldt mig i måske to eller tre uger, og så ville vi have taget den derfra. Men i og med, at jeg er selvstændig, og i og med, at jeg er youtuber, så kan man ikke bare, bare blive sygemeldt for sit arbejde. Og man kan sige, at det så er bagsiden af medaljen. Og jeg føler hele tiden imens, jeg er, at jeg er i gang med at forklare det her, at, at jeg skal forsvare, at jeg er indforstået med, hvor heldig jeg føler mig, hvor privilegeret jeg er. Og også, hvor glad jeg er for, at jeg kan få lov til at arbejde med det her på fuld tid. Men, men jeg kan ikke undlade at få den opfattelse af, at jeg føler, at jeg brokker mig. Og at jeg føler mig svag, når jeg nævner det her. Og det er lige præcis det mindset, som man virkelig skal passe på med. Fordi der er ikke noget galt i at være ked af det. Der er ikke noget galt i at være stresset. Der er ikke noget galt i at have problemer. Der er ikke nogen mennesker, der er glade 24-7. Det er okay, at man har det skidt. Det er bare ekstremt vigtigt, at, det er, at man snakker med nogle mennesker omkring det. Uanset om det er ens venner, om det er ens læge, ens familie, ens kollegaer, men det nogle gange er. Bare snak med nogle andre mennesker omkring det, fordi det er den her negative cirkel af følelser, der bare går igen og igen og igen og, igen, og heroppe i det lille hoved, hvor at der er den her lille ært, som der vi kalder for hjernen, der bliver det bare ved med alle de her negative tanker. Og på et eller andet tidspunkt, der fylder de så meget, at det kun er dem, der er oppe i hovedet. Jeg prøver lige at samle mig igen. Men. Min læge, han beklagede. Og sagde, at som sagt, på nuværende tidspunkt, der følte han ikke, at der var, at han kunne gøre noget. Det var hans vurdering, at det var, at jeg ikke havde noget depression, noget depressivt. Jeg fik ikke noget spørgeskema omkring depression. Jeg fik ingenting. Og desværre, der var der ikke noget, der stod i hans magt. Noget, der var, at han kunne gøre for at bearbejde det her med stress, hvis det så for den skyld var det, som der var, at jeg havde. Jeg spurgte ham om, kan man få en henvisning til en stresscoach, eller var nogen eller noget der, man kan snakke med. Og på derværende tidspunkt, der havde jeg brugt min lægetid. Altså der havde jeg brugt det her kvarter, eller hvor pokker, der var, jeg, hvor, pokker var lang tid var at jeg nu engang sad inde i lokalet. Jeg fik i hvert fald pænt at vide endnu en gang, at sådan lå tingene altså. Han kunne ikke gøre noget, at det var han ked af, men nu var min tid over, og derfor blev man pænt bedt om, at man kunne gå ud af lokalet igen og ellers så kunne jeg cykle hjem til min lejlighed i Odense. Og dagene eller ugerne, det var der kom bagefter det, var meget, meget turbulente. Fordi lige pludselig, der var jeg endnu mere i tvivl omkring, hvorfor at jeg havde det på den dårlige måde, som jeg nu engang havde det. Fordi nu havde min egen læge fortalt mig, at jeg havde ikke depression. Måske havde jeg stress. Og den eneste anbefaling, der var, at han kunne komme med, det var, Prøv at slappe af, når det er, du slapper af, og lad være med at arbejde så meget. Men ligesom jeg prøvede at fortælle ham, det der stressede mig, og det der gik mig på, det var lige så meget det faktum, at jeg ikke lavede YouTube-videoer. At jeg ikke havde energi til det, at jeg ikke følte, at det var, at jeg havde lyst til det. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor at jeg ikke havde lyst til det. Eller hvorfor jeg ikke har lyst til det, for den sags skyld. Eller igen, nogle gange, der, det, det kommer og går rigtig, rigtig meget. Det har heldigvis igen ikke været lige så slemt, som det nogle gange har været. Men at jeg har været oprigtigt meget i tvivl om, Hvorfor det har været på den måde? Og hvis så nu er gået en uge, hvor jeg har oplevet en YouTube-video, så kan jeg godt mærke det her, det her, det her trykken for brystet eller den her knude i maven eller det her tankemøller, man får, hvor jeg lige pludselig begynder at tænke, nå, men læse. Nu er der gået en hel uge, hvor der er at du ikke har lavet noget, hvor du ikke har været produktiv, hvor du ikke har gjort det, der var at du skulle. Du har ikke overholdt din egen deadline. Så det er vigtigt, at næste video, der du offentliggør, den skal være virkelig god. Der skal du have kælet for detaljerne. Det skal være ekstra godt, fordi at du kommer til at udskyde det tidlige arbejde. Og det resulterer udelukkende i, at det her trykken for brystet, det bliver endnu større, når der så er gået to uger, og man ikke har uploadet en YouTube-video. Der er gået tre uger, der er gået fire uger, fem uger, seks uger, syv uger, og presset, det bliver kun større og større og større. Og jeg tror, den største pause, jeg ved ikke engang, om det har været en pause, en uofficiel pause, eller hvor det nogle gange har været. Cirka i hvert fald en periode, hvor det er, at jeg ikke har uploadet YouTube-videoer. Der tror jeg max, at det var, at jeg var oppe på en to eller en tre måneder. Og alle de søde kommentarer, der har været velmenende omkring folk, de har spurgt mig, jamen Lasse, er du stoppet på YouTube, eller er jeg ked af, at du ikke laver YouTube-videoer mere? De har været velmenende rigtig, rigtig, rigtig ofte. Og de har været søde, men... men, men... <laughs> Det, det, har næsten været kontrapunktisk på en eller anden måde, at jeg har allerede følt, at, at, at jeg, jeg, lå ned, og at jeg var så svag, og så er der nogen, der kommer over og siger, hey, hvornår kommer videoerne? jeg ved godt, det ikke er ikke den måde, hvor det er, at jeg, jeg er skulle fortolke det, og jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der ikke har ment det på den måde, men når der man går med alle de her negative tanker her, så kan man godt få nogle underlige fortolkninger af ting, og nogle jeg ved ikke, om jeg vil kalde for vange forestillinger, men i hvert fald, jeg har ikke været det bedste sted på det andet tidspunkt. Så jeg var rigtig meget i tvivl om, hvad det var, at jeg skulle gøre med de her følelser her. Min egen professionelle læge sagde til mig, at jeg bare skulle slappe af, og jeg bare skulle tage dem med ro. Og det resulterede jo bare i, at der var, at jeg blev mere og mere ængstelig, at der var, at jeg blev mere forvirret, at jeg blev mere ked af det. Og der valgte jeg så senere hen, fordi at det var, at jeg endelig fik snakket med nogle venner, at jamen, det kunne ikke passe, at jeg skulle have det på den her måde her, og der ikke var noget, som ikke var galt. Der var åbenlyst et eller andet, der skulle bearbejdes. Og jeg tror ikke rigtigt, at jeg turde tage hen til min læge igen, fordi han havde jo allerede fortalt mig, <laughs> hvordan tingene de lå ifølge ham. Så på derværende tidspunkt, der valgte jeg at ringe til noget, der hedder psykologteamet i Odense, hvor at man kunne blive tilbudt gratis psykologhjælp. Først og fremmest, der handlede det om, at man kunne prøve at ringe til deres telefonlinje, når det var, at de havde åbent. Så kunne man snakke med en person, og hvis den pågældende person mente, at ja, der er noget her, som det er, at vi burde hjælpe dig med, så vil du så senere have mulighed for at kunne få en fysisk tid og møde en, ja, sjovt nok, fysisk psykolog derinde. Og det her opkald, jeg havde med psykologteamet, jeg tror, det varede en halv times tid, eller noget af den stil, hvor at jeg bare væltede ud med det hele. Nøjagtigt ligesom det er, at jeg gør her, men bare med mange flere tårer og meget mere gråd. Og det punkt, hvor det er, at man har svært ved at trække vejret, fordi vejret det kom ind, og man kan ligesom mærke, at man prøver at, at, at have ro over kroppen, men det er som om, at luften ikke kommer ordentligt ned i brystet eller i maven, man bliver sådan lige så stille kval på en eller anden måde. Virkelig <laughs> ubehageligt. Og da det her opkald her, det er så småt for overstået, at jeg har snakket med dem en halv time, så fik jeg at vide, at det virkede rigtig meget som om, at der var virkelig mange ting, jeg havde på hjerte, og at selvfølgelig, der skulle jeg have hjælp. Og derfor fik jeg en fysisk tid nævnt over telefonen, som det var, at jeg tastede ind, og så snart at det var, at jeg lagde på, så brød jeg fuldstændig sammen. Og jeg hulkede, og jeg hulkede, og jeg græd, og igen til det punkt, hvor at jeg tror, at det har været noget angstanfald eller lignende, hvor der er, at man ryster over hele kroppen, man ikke føler, at man er i kontrol, man er helt ved siden af sig selv, kroppen kan ikke få ro, og, og i takt med det er, at man føler, at man bliver mere og mere kvalt, så trækker man kun vejret hurtigere og hurtigere, som bare gør det endnu værre. Men selvfølgelig der prøvede jeg at samle mig efter det her opkald her, og der gik et par dage, og så havde jeg den her fysiske tid inde hos psykologteamet. Der snakkede jeg med den sydeste medarbejder nogensinde i en times tid, og lige pludselig der ændrede tingene sig rigtig, rigtig meget. Fordi derinde, der var det nøjagtigt samme situation som tidligere, da der var, at jeg havde opkaldet. Selvfølgelig, der græd jeg. Selvfølgelig begyndte jeg at hulke. Jeg var et kæmpe mas, for at sige det mildt. Og der fik jeg at vide af den her super søde psykolog her, at hun rigtig gerne vil hjælpe mig. Og at hun rigtig gerne vil tilbyde mig et gratis forløb derinde, som er det, som de tilbyder men problemet med det var, at et gratis forløb derinde, hvis nok kun dækker over fem samtaler i alt. Og med hendes umiddelbare professionelle vurdering ud fra den ene time samtale, der var, at vi havde, så mente hun, at jeg havde alt, alt, alt for mange tanker, der havde viklet sig fast herop, til at det kunne dækkes over fem samtaler. Altså at min depression havde forværret sig så meget, at det ikke var nok med bare fem samtaler. Så totalt forvirret, der spurgte jeg hende, hvad skal jeg så gøre? Og hun foreslog, at jeg skulle prøve at tage tilbage til min læge igen. Den selv samme person, der fortalte mig, at jeg ikke havde depression. Og så skulle jeg prøve at nævne over for ham igen, at jeg stadigvæk havde det skidt, og det var, at jeg rigtig godt kunne tænke mig en henvisning til psykolog. Og at sige, at jeg følte mig lidt hjælpeløs på daværende tidspunkt, er nok lidt en undervurdering. Men jeg valgte jo så at gøre det. Jeg valgte at få en ny tid hos min læge. Og igen, der var det meget underligt, fordi den her gang her, da der var, at jeg kom ind til ham, der jeg om, at der var det i hvert fald lovpligtigt, eller en eller anden grund, der, der, havde jeg i hvert fald mundbind på. Men jeg kan meget tydeligt huske, at da det var, at jeg kom ind til ham den her gang her, der følte jeg på et eller andet punkt, at at, at jeg, jeg, jeg kunne ikke være i mødekommende sociale lasse. Den maske eller den rolle måtte jeg ikke spille, fordi så ville han jo åbenlyst bare tro, at jeg var glad, og der ikke var nogen depression. Så derfor var jeg nødt til at gå derind, og jeg føler på et eller andet punkt, at jeg var nødt til, at jeg oprigtigt havde lyst til, at jeg kunne græde foran ham, eller et eller andet, fordi jeg skulle overbevise den her mand om, at jeg virkelig virkelig havde brug for hjælp. Og den her gang her, der var der ikke nogen tårer. Men den her gang, der valgte han at lytte til mig. Og lige pludselig der gik det hurtigt med, at der selvfølgelig var blodprøver, alting der, det så okay ud, og der var, at man ellers skulle få udleveret et depressionsskema, hvor der at man scorer de her point, og man finder ud af, hvor mange kernesymptomer der man potentielt har, og sådan lidt af hvert. Altså nogle af de her generelle spørgsmål her omkring, hvor ofte det er, at du har følt dig træt, hvor ofte du har følt dig ked af det, eller trist til mode, om det er, at du har oplevet, at, er, at du har haft manglende energi, og at daglige gøremål, de har følt sig overvældende. Og det her med, at de daglige gøremål, de har følt overvældende, det har også været noget af det, hvor at jeg ikke, tidligere har jeg ikke kunne forstå, eller jeg har i hvert fald ikke, jeg har ikke haft nok forståelse for, hvorfor at andre folk med de her psykiske sygdomme her, de har haft svært ved de her banale eller simple ting. Fordi det er jo bare en tallerken, der skal vaskes op. Man skal bare gå i bad. Man skal bare vaske tøj. Man skal bare svare sin ven. Man skal bare rydde op på sit værelse. Men problemet er, at det er ikke nogen bare opgaver. Det er lige pludselig et lille bjerg, som det er, at man skal komme hen over. Og det her bjerg her kommer normalvis ikke alene, fordi lige pludselig, der er der ikke en tallerken, du skal gøre rent. Der er 2, tre, fire, fem, seks, gud ved hvor mange, det håber sig op, fordi du ikke har energien til det, du har ikke lyst til det, du kan ikke overbevise dig selv om, at, at det, det er noget, der er, du kan. Og i virkeligheden, det lyder så underligt, når det er, at jeg sidder og forklarer det her nu, fordi det, det er bare en tallerken for fedt, altså. Men når det er, at man lige pludselig står der, og når det er, at man er omringet af rude, når det er, at man har det så skidt, når det er, at man er så ked af det, når man er konstant så træt, uanset om det er, at jeg vil være vågen i 24 timer, eller om jeg vil sove i 12 timer gennemsnitligt, så vil jeg konstant være træt, og jeg vil ikke have lyst til noget. Jeg vil bare have den her skyldfølelse over, hvorfor jeg ikke havde lyst til at svare mine venner, når det var, at de skrev til mig, og hvorfor jeg ikke havde lyst til at lave YouTube-videoer, når jeg åbenlyst er så glad for det, når det normalvis bringer mig så meget glæde, men at der ligesom bare er den her blokade her, som jeg ikke kan forklare. Og det er noget af det eneste positive, der er, at jeg kan tage med mig for alt det her med depression her. Det er, at jeg har en helt anden forståelse for det her nu. At nej, det er ikke bare en opgave. Som sagt, det der det er et bjerg, og det er ikke bare et bjerg. Lige pludselig der vokser det så, så stort, at der er det er Mount Everest. Og når det er, at man allerede i forvejen har svært ved at trække vejret på grund af angstanfald og det, der er værre, så kan man ikke bestige det. Det er helt sikkert. Tilbage til spørgeskemaet, som det var, at jeg kom fra, og jeg er ked af, hvis der er der manglende struktur i den her video her. Da jeg endelig svarede på det her spørgeskema her, som man åbenbart også kan finde online og alt muligt andet. Det er relativt alment. Og der var, at jeg endelig udfyldte den. Så viste det sig heller ikke, at det var, at jeg kun havde en depression, eller det var, at jeg havde en let depression. Det viste sig at være væsentligt værre. Hvor at jeg sad med den følelse af, hvorfor pokker er det, at jeg først har kunne få den her hjælp. Misforstå mig ikke, jeg skulle have søgt hjælp langt, langt tidligere. Men da der var, at jeg endelig søgte den her hjælp her, og at jeg, eller vi, kunne have taget den her depression her i opløbet. Så fik jeg ikke den hjælp. I stedet for, der har det skulle forværres sig så meget, at der er, at man er kommet næsten helt ud til kanten. Og når der er, at man først springer, så kommer man sjovt nok ofte ikke tilbage igen. Eller så får man men fra resten af livet. Så... Jeg ved ikke, om der er meget mere, der, der skal fortælle i den her video her. Udover at jeg nogle gange gerne vil gentage, at hvis der er, der er nogen af jer derude, der har det skidt. Hvis der er I. Hvis I døjer med noget, uanset om det er depression, om da I føler, er ensomme, om da I føler, at der I har angst, at der I har det en eller andet tredje, for Guds skyld, snak med nogen omkring det. Igen, jeres venner, jeres familie, jeres kollegaer, jeres læge, Prøv at søge noget familie. Prøv at dele jeres tanker. Fordi lige pludselig, når det er, at man deler det med andre mennesker, så kan man lige pludselig også se det fra et andet synspunkt af, og det går lige pludselig op for en. Gud, nej, det er da en ikke meningen, at jeg har skulle være ked af det de sidste 14 dage. Det er da ikke normalt. Som sagt er det heller ikke normalt, at man skal være glad 24-7, men for guds skyld bare snakke med nogen omkring det. Jeg skulle til at lave en joke omkring, at det værste, der kan ske, der at din læge fortæller dig, at du åbenbart ikke har depression, men Igen, det er min rigtig, rigtig dårlige måde, hvor det er, at jeg prøver at cope med det her, at det er, at jeg laver dårlige jokes, når det går over og bliver for seriøst, og at det er den måde, hvorpå det er, at jeg kan lave et lille emotionelt skjold. Nu bliver der ikke klippet i den her video her, så derfor fjerner jeg ikke den dårlige joke, men det er i hvert fald et rimelig godt eksempel på, hvordan at jeg har prøvet at bearbejde det her på en rigtig, rigtig giftig måde, som nok ikke umiddelbart er den bedste tilgang. Som sagt, der skulle jeg selv have søgt hjælp for et eller lang tid siden. Jeg har forløbet stadigvæk depression. Jeg døjer stadigvæk med stress. Og der er nogle dage, der er bedre end andre. Jeg har heldigvis fået det bedre. Men husk at passe på jer selv. Og ikke mindst også passe på andre mennesker. Fordi der er nogle af de her usynlige sygdomme her, hvor man kan ikke se, hvad der er en folk, de bærer rundt på. Og når det er, at jeg ser mine egne YouTube-videoer, som det er, at jeg har lavet de sidste 6, 12, 18, de sidste 24 måneder, de sidste to år, der kigger jeg på mig selv, og der tænker jeg, at ham der, han virker da heller ikke til at have depression. Han, han sidder og smiler, han sidder og laver jokes. Så hvis det er, at jeg kan overbevise mig selv omkring, <laughs> eller prøve at overbevise mig selv omkring, at alt det her depression her, det bare har, været en løgn, når det slet ikke har været det, så må guderne vide, hvor overbevisende eller ikke overbevisende det måske har været over for andre mennesker. Jeg vil gerne sørge for at slutte den her video her i med at nævne, at hvis det er, at I har fået en YouTube-reklame for inden, der var I begyndt den her video her, eller efter, der er I har set den her video her færdig, og i øvrigt tusind tak, hvis det er, at I har set den hele vejen hertil. Det sætter jeg kæmpe stor pris på så skal I vide at årsagen til at der er YouTube reklamer på, det er fordi at jeg vil donere hele beløbet, som den her YouTube video her den tjener til psykiatrifonden. Så hele beløbet ubeskåret, 100 af beløbet går til psykiatrifonden. Og jeg vil så vidt som muligt prøve at efterlade noget dokumentation nede i YouTube beskrivelsen løbende, så der I kan se at det beløb, der retmæssigt skal gå til, at andre folk, de kan få hjælp med deres psykiske sygdomme, det er blevet doneret. Nu øhm, er det lidt akavet at sidde her nu, og at jeg kan se mig selv på skærmen. Og øh, det er lige pludselig meget tomt og underligt. Jeg føler alligevel, at, det er, at jeg har løftet noget vægt fra min skulder eller fra mit bryst. Som sagt, det har trykket på brystet, nu i maven noget, Men I skal vide, at jeg er rigtig, rigtig glad for, at det var, I så den her video her. Og jeg håber, at der bare er mindst en person, der ser den her video, som der vælger at få den hjælp, som at de bør få. Fordi så føler jeg, at det har været det rigtige, at offentliggøre det her. Uanset hvor cringe det har været at sidde og græde for en åben skærm og fortælle min historie. Og tilbage til det her med, at der stadigvæk er en hårfin grænse imellem, at det er, at man er personlig og at man er privat. Men jeg føler også, at jeg har noget at skulle leve op til, og at jeg ikke har været ærlig hele tiden. Og det er derfor vel klæmer, at det var, at jeg kom frem med det her. Bare så, at jeg mindst kunne hjælpe en person, hvis ikke flere. Men mine damer og herrer, tusind tak derude for at sidde og kigge med. Jeg håber som sagt, at der er af jeres påske, eller påskeferie. Og jeg håber, at den næste YouTube-video, som der er, vi ses på, at øhm, den er med lidt mere god energi, lidt flere smil, lidt flere grin, måske lidt mere gys. Det ved man aldrig. Uanset hvad. Tusind tak for at sidde og kigge med. Og øhm, vi ses inde på YouTube. Bye på folkens.